Her der skal du se nogle fine hjemmestrikkede strømper. Der er strikket i et hulmønster hele vejen rundt her, og så er der med glat strik om bagpå her. Og det du skal se og lægge mærke til i dag, det er spidsen herude. Der kan du nemlig se, at der er blevet lavet sådan en rigtig fin lukning, sådan så strømpen den er rar at have på, at den ikke er sådan en spids. Og når du strikker det sidste stykke her, så får du sådan en pæn aflukket kant her. Hvis du strikker glat og hen til kanten her, og ned i bunden af pinden, der strikker du 2 dreje ret sammen. Når du så kommer om på den anden side her, så starter du med at strikke 2 ret sammen. Så strikker du ned i bunden her, så er det 2 dreje sammen, og så om på den anden side her, og så starter du med 2 ret sammen. Så bliver det sådan en fin kant her. Og når du så når til, at du har 12 masker tilbage på hver pind, så kan du lave den her specielle lukning, som du skal se nu. For at lave den her lukning, så skal du have 12 masker tilbage på hver pind. Jeg samler det på 2 pinde, kan du se her. Så tråder du din nål, og så skal du have sådan et mønster her, der siger, at du stikker nålen ind, som hvis du skal lave en ret maske. Det gør du i den første, og så tager du den af. Så går du om på pind 2. Så fortsætter du på pind 1, og stikker nålen ind som til en vrangmaske. Så går du om på pind 2, stikker nålen ind som til en vrangmaske, og tager den af. Bliver om på pind 2, stikker nålen ind til en ret maske, og lad den sidde på. Går tilbage på pind 1, strikker ret, tager den af, stikker nålen ind som til en vrangmaske, på pind 2, vrangmaske, tager den af, stikker nålen ind som til en ret, og lad den sidde på. Første pind, ret, tag den af, vrang, lad den sidde på. Første pind, ret, tag den af, vrang, og over på anden pind. Og sådan bliver du sådan set bare ved. Og husk at stramme godt til. Så til sidst så får du sådan en pæn lukning, som du kan se på den anden tå her. Så har du en fin afsluttet sok.